Hej alle sammen, og vi vil til at spille noget Snake på Minecraft-serveren. Ja, altså Minecraft selvfølgelig. Og ja, yes. Vi vil til at gå i gang. Så til jer, der ikke ved, hvad Snake er, det er ligesom, hvad man kan... Ja, nu starter jeg det i 9 sekunder, så det kan I se her. Men det kan man også spille på nogle gamle telefoner. Jeg ved ikke, om man kan spille på den nye, faktisk. Det tror jeg godt, man kan. Nå. Jo, du kan installere sådan en app, hvor så tager du sådan et gammeldags telefons cover og noget. Okay. På min iPad. Og så er det bedst at spille i F5. Og du behøver ikke... Aaaaaah! Og du behøver faktisk ikke at bruge kiletaster eller WASD. Og så gælder det ellers bare om at fange de andre i din ting. Din hale. Oh, ah! Hvad er du, Anton? Jeg er rød, Okay, vi går ikke efter hinanden før til sidst. Er du ikke lydrød? Nej, jeg blev dræbt. Jeg hævner dig. Nej, du er grøn. Ja, jeg er grøn. Jeg hæver grå. Ej, okay. Åh, jeg dør nu. Hej. Jeg er ved at dø. Spå. Der er den anden dude. Ej! Åh, jeg kom på anden pladsen! Woohoo! Woo! Sagde du også woohoo, Anton? Ja, woohoo! Ja, anden pladsen. Men det giver vildt meget at vinde. Wow, nu starter vi igen. What? Jeg kommer lige til at gå ud. Nej! Røg du også ud? Anton, hvad for en server er du i? Og jeg er lige igen. Hvad for en lobby er du i? 6. Er du i lobby 6? Mm. Okay, du er lobby 6. Okay. Du gør lige lobby 6. Det kan du ikke. Der er 80 ud af 80. Hvilken lobby er du i? Jeg er i lobby 6 nu. Nå, okay. Jeg inviterer dig til den. Ja. Jeg er kommet ind. Mm. Jeg kan ikke se dig. Så gå op der. På... Nej, det er ikke dig. Gå op på lobby 1. Nej, lobby... 10! Okay, jeg tror måske, jeg kommer til at gå ind i den forkerte lobby. Ja, lobby 50. Meget stor forskel. Lobby 10. Sådan, så han videre. Okay. Jonathan, du er noget sniper. Yes. Det her, det går ikke så godt, kan jeg godt mærke. Sådan der. Jeg gad godt at have den der. Men Anton, har du regnbue snake? Hvad for en? Nå, jamen det er fordi, at det er når du har den her, der hedder super snake. Så når du så bruger din nederstar. Så bliver til regnbuesnake, og så kan du bare køre igennem alle. Og den der, den har jeg ikke set en, der har brugt nemlig. Det er bare en. Ja, det ved jeg godt, det er bare et for. Men hvordan får man det achievement? Du skal gennemføre achievements. Nej, det er snake achievement, du skal gennemføre. Ja, det er snake achievement, du skal gennemføre. Okay, så hvad du? Jeg er grøn. Rød. Jeg kan godt se dig. Det er faktisk sådan, det er både svært at have dem på samme tid. Det er et lidt sjovt spil nemlig. Oh shit! Ah, jeg døde. Døde du? Ja. Skal ikke på mig? God damn it. Ups! Nu ved jeg ikke, om jeg optager mere. Jeg kommer til at gøre det i fuld skærm. Jeg kommer til at gøre det i fuld skærm. Jeg laver ikke interessant, jeg står på noget af det uld, jeg står på. Dø, Indiana Jones! Jeg satser på brun. Ja, det er også det, mit skæt det er. Hans skin, det passer lige til hans farve, så. Jeg er rød, og jeg er for alt, og min farve også rød. Nu ringer Thomas igen!
Hej. Ja, det var brug for, brug for, brug. Altså, han har jo lov til at ringe, men det er bare fordi, det er lige nu, der optager vi jo så. Ja, det kan godt være lidt irriterende. Jingle bells, Santa smells, Altså, skal vi sige to mere, den her, og en mere, og så jeg tror jeg faktisk også, det er ved at være tid igen. Ja, egentlig. You made a really ba-ba-ba. Loud. Mm. Hvor er du henne? Jeg kommer. Hvor er du henne, Lars? Jeg er lige her. Prøv lige lidt. Er du der? Prøv lige at stå stille. Prøv lige at stå stille. Der. Nej, stå stille der. Stå der. Stå stille der. Hvordan gør du det? Prøv at se, hvad jeg også har. Det er sådan en ting, du kan... Og også... Sådan her. Og det er ikke også skader dig. Kan man så købe det? Har man uendelig af dem, Anton? Det er nogen, du nogle gange får. Okay, vi begynder igen. Man kan også købe dem. Hvad er du? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke købt dem. Nå, Du er brun. Jeg nakkede allerede lige en. Jeg nakkede en til. En til. Haha. Nej! Jeg dræbte i hvert fald en. Stolt af det. Er du stadigvæk i live, Lars? Ja, er du? Ja, jeg ser dig. Nej, det er ikke dig. Jeg ser dig, Lars! Må ikke blive dræbt af de lille? Ja, han fik dig! Hvad? Jeg følger efter dig, Lars. Pas på, pas på, pas på. Hvorfor længere hale, hvis du skal til at drikke? Jeg lagger! Ja, det kan man måske også godt se på den måde, din karakter, den rykker sig. Okay, jeg guider dig. Okay, det er kun dig og Lilla tilbage, så er det den første eller den anden plads? Små, Lilla er der. Lilla, du tager for hale. Nej! Oh shit! Nej! Det var tæt på! Er du så langt den bagud? Hvad? Er jeg så langt bagud? Hvad siger du? Ja, men det var fordi lige da du døde, så gik det sådan første sekund, så kunne man bare høre fra dig. Nå. Se hvad jeg ellers har. Morphs. Jeg har ikke nogen morphs. Dammit. Men altså, hvordan kan du se, at du har dem? Inden under cosmetic menu, og så... Mars eller noget. Du ved godt, du også skal købe noget, ikke? Jeg ved godt, jeg også skal købe dem. Det er bare ikke noget, jeg rigtig gør, sådan. En laus. Har man uendelig af den der, af den der krog der? Nej, du har ikke uendelig noget. Du har 50. Nej, jeg har ikke 50. Jeg har 0 flere chuks. 10 sekunder laus. Det er hvis man køber dem, så har man 50. 5, 4, 3, måske den her en mere, vi finder ud af. Jamen jeg har heller ikke købt dem. Lars, det er nogen jeg får, det er nogen man nogle gange får. Ja, det ved jeg. Det sagde du. Nej, jeg skulle have brugt en speed boost i sidste, så havde jeg nok vundet. What? Jeg brugte også speed boost der, hallo. Hey Lars, you can survive. I can't survive! Yes, you can! I see you over there with your pink sheep! Nej, nu dør jeg ikke. I'm ready for a miracle! If I can be! Jeg brugte speed booster, så overlevede jeg. Hvad dævlen er det her? I'm ready for a miracle! Ready as I can be! Se hvem jeg er to, der først placerer mig. Du er færdig, Lars. Nej, jeg er ikke. Nej! Nej! Vi
kan godt mærke, at Lars er ved at rage-quitte lidt. Jeg vil sige tak for den her gang. Tredje gang! Men ja, jeg tror også, vi skal sige tak for... Ja, så med. Så ja, vi ses. Hej hej.